godt. Nu skal vi bare vente på, at det gror. Gurli og Gustav venter på, at frøet skal gro. Der sker jo ikke noget som helst. Du er nødt til at være tålmodig, Gurli. Det tager lang tid om at gro. Gurli, Gustav, vi skal hjem nu. Men vi venter på, at min jordbærplante skal gro. Jeg vil så gerne have et jordbær. Bare rolig, Gurli. Næste gang I kommer, er frøet blevet til en plante. Og så kan vi få jordbær. Ja. Kom nu, Gurli. Hej, hej, bedstefar. Hej, hej, jordbær. Bedstefar Gris passer Gurlis jordbærplante. Efter mange dage opdager bedstefar en lille plante. Dag efter dag bliver planten større. Og en dag ser bedstefar Gris noget ganske særligt. Jordbær! Bedstefar, det er os! Gurli og Gustav er kommet for at lege igen. Bedstefar, bedstefar, er min plante vokset? Ja, se! Jordbær! Tak, bedstefar! Bedstefar, må vi se noget andet? Ja, nu er det Gustavs tur til at vælge noget. Ja, du vælger, Gustav. Vel, en gulerod. Bedstefar, jeg tror gerne, Gustav vil se en gulerod. Gustav, kunne du tænke dig at se en gulerod? Nej! Tak fordi de har købt mit VK3000. På Fridas kamera trykker man bare på den der knap, og så tier den stille. Tak fordi de har købt mit VK3. Så, nu tier den stille. Det var flot, Gurli. Hvad skal jeg filme først? Film mig! Er du klar, Gurli? Hej, jeg hedder Gurli Gris. Kom så, alle sammen. Hej, jeg hedder Gurli Gris. Igen. Okay. Cirke, lov på dig. Hej, jeg hedder Gurli Gris. Igen. Cirke, lov på dig. Hej, jeg hedder Gurli Gris. Igen. Måske skulle vi filme noget andet. Jeg har det. Far Gris går udenfor, og så laver vi en film, vi kan vise ham. Denne vej. Far Gris skal vente ude i køkkenet, mens mor Gris, Gurli og Gustav laver en hemmelig film. Ikke kigge, far Gris. Vi skal alle sammen gøre noget. Gustav, vil du være den første? Er I færdige? Må jeg komme ind og se filmen? Færdig. Nu må du godt komme. Gustav har lavet en film, og det har Gurli også. Lad os se Gustavs film først. Dinosaurus. Gustav skal forestille at være en dinosaurus. Det er en meget farlig dinosaurus. Åh, nej. Gustav bliver bange. Du skal ikke være bange, Gustav. Det er ikke en rigtig dinosaurus i fjernsynet. Der var engang en lille prinsesse, der boede på et stort slot. Hun blev kaldt den søvnige prinsesse. Hvad? Hvorfor blev hun kaldt det? Det får vi at vide senere. Var den søvnige prinsesse meget pæn? Ja, hun var meget pæn. Hun elskede at se sig i spejlet. Hvor er jeg altså pæn. Hvem boede ellers på slottet? Ja. På slottet boede også den lille prins, dronning mor og kong far. Det er sandt. De boede der alle sammen. Havde kong far en tyk mave? Selvfølgelig ikke. Han var en flot fyr, ligesom mig. Nå, men altså, der var også en drage. Dinosaurus. En dinosaurus?
Nå ja, det var ikke en drage. Det var en dinosaurus. Uden for slottet boede der en stor farlig dinosaurus. Du godeste, måske var dinosaurusen ikke helt så farlig, far Gris. Undskyld, Gustav. Nej, dinosaurusen var meget venlig. Den spiste en masse græs. Far Gris. Ups, undskyld. Jeg var bare en dinosaurus. Far, hvorfor blev prinsessen kaldt den søvnige prinsesse? Det kommer vi til. Forstår I? Solen gik ned. Månen og stjernerne kom på himlen. Alle blev meget søvnige.